Hallo så folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og vi skal spille noget mere FIFA for en gang skyld. Og whoop fucking whoop, så vi edder mame tilbage, og jamen, vi starter bare med at spille lidt. Vi er i gang i Serie A lige nu, kan jeg se, ligesom på det hele. Det, det skal lige siges, det er det optaget for rigtig, rigtig, rigtig lang tid siden, og jeg er ikke helt med på det. Men den første, vi møder, det var vist primært den tyske side. Og ja, vi røg jo ned i anden division, så der er vi stadigvæk. Men som vi kan se, så Marco Reus, han bringer dem her foran 1-0. Og det bliver faktisk ved det resten af kampen, desværre. Det er sgu lidt træls, når man kommer ind i sådan en kamp, og det var sådan lidt et heldigt mål, fordi jeg synes selv, at jeg havde nogle rigtig gode chancer. Som vi kan se, så havde jeg også flere skud og skud på mål end ham. Det eneste det var, at jeg havde ikke lige nær så meget vantede boldbesiddelse, som han havde. Men sådan er det nu engang imellem. Vi går så hurtigt videre og prøver at give vores spillere lidt mere fitness, simpelthen, fordi at de var sgu lidt tunge i røven, hvis man kan sige det sådan, i den sidste kamp. Mener jeg. Som igen, så lang tid siden, jeg kan sgu ikke helt huske det. Men vi møder så den her, jeg tror det er jo Barclays Premier League side. Og der kommer vi foran her. Med Vucinic, må det næsten være. Jeps, der i to omgange får hættet den på mål. Men han vælger så lige før halvleg, tror nok, der og og lave sådan en sweaty fætter der. Og ja, det kan man sgu bare ikke gøre noget ved, altså, desværre. Undskyld. Men vi svarer igen instant med Vucinic med hovedet igen. Og ja, så springer vi hurtigt, kan jeg se, til anden halvleg, hvor han så åbenbart kommer på 2-2. Lidt heldig måde, men alligevel, det er altså en... Et comeback, der siger bare 2-2, men som sagt, altså et point, det er sgu bedre end ingen point. Og det er jo bare ærgerligt, at jeg ikke sådan kan holde dem væk, når jeg endelig er foran, fordi det sker sgu så sjældent, desværre. Nå, det var første division, det var først her, vi rykkede ned i anden division. Ah, hvor nederen. Men vi får solgt min Magidi, som jeg har kommet til at købe til overpris, men jeg tjente faktisk et par penge på den, så der er ikke så meget der for Dempsey her. Og gemmer Burini for Liverpool, selvfølgelig. Også kun fordi han er Liverpool. Og gemmer de her... fitnesskort og kontrakter og formationskort. Fordi jeg skal sgu nok få brug for dem en eller anden dag, jeg er sikker på. Jeg prøver så at lege lidt med mit russiske hold. Og der kan man så se, mine to angriber, de har ikke så meget fitness, og det er ikke fordi, at jeg har så mange fitnesskort tilbage, så dem vælger jeg at spare lidt væk. Så jeg prøver at sætte mine to angriber fra CA-holdet ind, og ser, hvordan og hvorledes det simpelthen kan hjælpe på det. Og der møder vi så det her blandet hold, mener jeg faktisk, der fik jeg ikke lige set det. Men får spillet mig fri, og scorer simpelthen med Mikkoli til 1-0 efter ikke ret mange minutter spillet. Så der er ikke så meget der. Og vi fortsætter stille og roligt. Og Mikkoli laver en sweaty fætter. Og så er Vucinic der på plækken. Jeg havde det sådan, at nu fandme været offer for så mange sweaty mål, så nu vil jeg også lave en. Og det gjorde jeg også. Men som vi kan se her, så får han lige driblet lidt med hans angriber. Lykkes ikke særlig godt, og så er jeg altså afsted. Og Mikkoli, når han først er der, så er han ikke til at fange. Heldigvis så er Vucinic der til at samle op på reposten, og så står der altså 3-0 lige pludselig. Stille og roligt. 31 minutter spillet, står der vist. Og ja, lige et par minutter efter, der får han spillet rigtig flot rundt, må man sige. Og får også skudt et skud på mål med Xabi Alonso, og ja, så står der altså 3-1. Og han kommer altså også på 3-2, efter jeg sådan sover lidt med min forsvar. Kan ikke rigtig finde ud af at styre mit russiske forsvar, må jeg godt nok indrømme, men sådan er det nu en gang imellem. Men der står 3-2, og han kommer herop, og mister så bolden. Og jeg leger lidt med Magidi. Og det er faktisk rimelig sjovt at lege med ham. Prøv at se her, hvordan han simpelthen bare dribler fra dem. Det er helt vildt. Smider den ind over. Og så har vi altså en Vucinic derinde.
Og man må sige, at han er i topform på mit hold lige i PT. Han får virkelig scoret en masse mål. Jeps. For at spille lidt heldig videre fremad og sendt en eller anden afsted. Så ikke lige, hvem det var. Og mister så bolden. Åbenbart med nogle lange slip, jeg har valgt at vise den her gang. Men sådan er det nu en gang imellem. Det skal lige siges, at når der er sådan, at jeg har optaget kampen, så er det primært, eller så normalt, der går jeg ind og så klipper dem op samtidig med. Men han leger sig lidt med Fernando Torres, og så står der altså 4-3 lige pludselig. Og han bliver også ved med at arbejde lidt, men heldigvis blev det ikke til noget der. Men det gjorde det altså så der med Song, og så blev det altså til 4-4 i allersidste minut. Og jamen, det er bare story of my life nogle gange. Altså, det er bare en af de kampe, man har. Men jeg havde virkelig... altså, jeg sad virkelig på, på det hele. Men når man ikke kan få scoret på sådan en chance der, så har man heller ikke fortjent at vinde. Og jamen, det var også bare, som sagt, det var virkelig dårligt, at jeg ikke kunne, kunne køre den der hjem. Fordi at jeg havde så stor en føring allerede i første halvleg, og ja, det er bare skam der for sig. Sådan er det bare. Nok også derfor, jeg vælger de her lange klip, der for at vise, at det virkelig, at det virkelig sucks. Eller også er det bare, at han tog sig sammen. Jeg prøver at sætte nogle kontrakter på min venstre bak, og finder så en ny modstander. En tysk side her, kan vi se. Og der møder man eddermame mange af, skulle jeg lige hilse at sige, for tiden, synes jeg. Og der kommer vi hurtigt bagud her, efter en sweaty fætter. Og ja, så står der altså 1-0. Og så skifter vi så til anden halvleg åbenbart. Og her der kan jeg kan bare ikke fange Pasikowski derinde. Og ja, så står han der og kan hætte den stille og roligt ind, Gomez. Og ja, sådan er det nu bare en gang imellem. Heldigvis så får jeg det her mål med Ignavic, min forsvarsspiller. Og det er ligesom om, at det giver sådan lidt, lidt blod på sanden. Jeg får sådan flere chancer derinde. Og det ender så også med, at Jutsusak her, han reducerer, eller ikke reducerer, han udligner til 2-2. Ej, nu kan jeg ikke se noget. Sådan her. Jeps. Og de får sendt Blatikowski afsted igen, og jeg er virkelig, virkelig træt af ham. Og det her, det er bare mit forsvar, der står og sover. Det er virkelig ringe. Og det gør så, at de kommer foran 3-2. Men jeg får så sendt Honda afsted her. Og han placerer den stille og roligt ned i venstre hjørne, og så står der altså 3-3. Og det er også slutresultatet, og ja, et point, det er bedre end 0 point. Hvis man kan sige det sådan, og jeg ved ikke, hvad der sker på min FIFA-game lige nu, om det er fordi, jeg ikke har tid til at spille så meget mere, men jeg har virkelig, altså jeg struggler virkelig, virkelig meget, både i, altså i anden division, det har aldrig sådan rigtig gjort før, og i første division, der har jeg altså også tendens til at få på munden, og i hvert fald ikke kan få de her point, som det er, der skal, jeg skal bruge for at holde mig op. Men vi prøver at skifte til CA-holdet igen, for at se om det har noget med spillerne at gøre, fordi altså, mit russiske hold, det er jo ikke færdigt opbygget overhovedet. Altså, der er virkelig plads til forbedringer. Og ja, vi starter stille og roligt med at bygge spillet op nede for vores egen banehalvdel. Smider den ind over, og så står der altså en Vucinic, som jeg har sagt før i den her episode, han er virkelig skarp lige for tiden. Det er helt vildt. Men jeg mener, der går ikke særlig lang tid, før de får vandet udlignet igen. Som I kan se her, så er de lige givet bolden op. Og ja, minuttet efter, der er de nede i min i mit straffesparksfelt. Og så Fernando Torres, ham kan jeg bare ikke. Kan bare ikke få ham. Kan bare ikke. Men som I kan se, så er det mig, der giver bolden op igen. Og så er Fernando Torres der endnu en gang. Og den her gang, der bliver det så heldigvis til hjørnespark. Og den udnytter de stille og roligt på Jol, og så er de altså foran 2-1 lige pludselig. Så fik vi lige pludselig travlt, og Cavani spiller den op til Jovetic her, som jeg har skiftet ud med Mikuli, fordi Mikuli han var lidt smadret. Og Biabiani han smider den ind over Vucinic. Og så var det simpelthen Alvaro, altså Piera her, min venstre bak, der modtager bolden efter Vucinic
mislykket hovedforsøg og sparker den ind. Og Jovetic, han viser også lige, at han vil være med og simpelthen sørge for, at vi kommer foran lidt mere. Her der får vi så spillet Jovetic fri endnu en gang, og der er ikke så meget der. Han brænder, men så heldigvis er Vucinic på, på planen. Og så står der altså, det må så være 4-2, ja. Og så mener jeg faktisk, han rage quitter her i halvlejen. Nej, det var ikke ham. Okay, fair nok. 85. minut, og så laver han en sweaty fætter til at komme på 4-3. Så der er ikke så meget der. Her der får jeg så spillet Jovetic fri endnu en gang, og ham, den sætter jeg bare stille og roligt ned i højre hjørne, og så står der altså 5-3. Det er lidt rart at have lidt, hvad det hedder, lidt sådan, altså at der er to målsføring, det er altså, det er nu rarest, og det er altså også slutresultatet her i den her kamp. Endelig 3 point, som jeg virkelig kan glæde mig over, også fordi at vi er jo i anden division, og jeg vil helst gerne op i første, jeg synes det er lidt sjovt op, altså, man møder også de lidt større hold deroppe. Men jeg vælger så at bruge mine penge på noget pakker, og der får jeg så Burini igen fra Liverpool af. Men ham har jeg jo så allerede i min klub, så der er ikke så meget der. Hvorfor jeg køber de her guldpakker, det er altså også for at få de her fitnesskort og healingkort, formationskort og ikke mindst kontrakter, for dem har jeg virkelig brug for. Jeps, og vi fortsætter stille og roligt. Vi har 6 point. Vi skal op have 8 point for at forblive i anden division. Så der er nok at kæmpe for, må man sige. Bum. Og vi møder et argentinsk hold, så det ud til. Og får sendt Jovetic til stedet ind over til Vucinic. Og det der hovedsp... Det er altså bare farligt. Og bum, så står der altså 1-0. Lige før halvleg her, så det ud til, får de en chance. Som... Jeg kan ikke huske, om de udnytter den. Det tror jeg faktisk, han gør. Nej, det gjorde han så ikke lige der, men det gør han så der, eller hvad? Ja. Bum. Og så får han altså gjort det til 1-1 lige før halvleg. Desværre. Men det er rigtigt, ja. Det er Vucinic ikke tilfreds med. Og jeg får spillet lidt rundt. Spillet ud, fri ud på kanten. Ind over med den. Og så er Cavani der. Og så får jeg simpelthen scoret til 2-1 lige før halvlejfløjt. Så der kan man ikke, det kan man sgu ikke brokse over. 2-1, det er bare super. Super du. Og ja, som I kan se her, så er det sådan, at han har lidt flere skud på mål, end jeg har. Men heldigvis så, mit italienske forsvar, det er faktisk begyndt at kunne... og kunne spille rigtig godt med. Som I kan se her, der får jeg erobret bolden og får sendt min angriber afsted. Faktisk helt fri for mål. Og hammer den ind med Jovetic og kommer så foran 3-1 heldigvis. Lidt efter, der får så hjørnespark, og der har jeg Abate til at skyde hver gang. Jeg synes virkelig, han lægger nogle gode indover. Og Chiellini skal også lige på måltavlen. Jeg tror, det er første gang, han scorer for mig, hvor det ikke er på hovedstød, vel at mærke. Og som I kan se her, så gad han sgu ikke mere, og så ragequittede han. Desværre, ellers en rigtig god kamp. Men selvfølgelig, det skal jeg jo sige, når det er sådan, jeg fører 4-1. Jo. Men alligevel, jeg synes stadigvæk, det er en nederen ting, det er, selvom man er bagud, og så bare ragequit. Det, ja, det må man selv om, altså. Bum. Jeps. Men så er vi så her til sidste kamp, og den kan jeg så godt huske, fordi den har jeg lige spillet. Og det var simpelthen et tysk hold, som vi møder her. Og ja, som I kan se her, så prøver jeg på lige at finde mit hold igen. I det, at det er noget tid siden, jeg har spillet, og det går rigtig godt. Vi får virkelig kæmpet os ned på deres banehalvdel. Desværre så sker der ikke noget i første halvleg. Der står bare 0-0. Og som I kan se, så er vi sådan lige gode om at få skud afsted. Godt nok hans er flest på mål, men det er der ikke noget at gøre ved. Men som I kan se her, så får han så kæmpet sig frem til mål, og mit forsvar det er hjemme. Men jeg kan simpelthen ikke bare stoppe Özils langskudshug her. Men heldigvis har jeg en Cavani, der kan lidt med hovedet ned i den anden ende.
og får simpelthen scoret 7 minutter før tid, eller udlignet til 1-1. Men så sker det her så, og så kan jeg ikke og så kan jeg ikke rigtig få den ind med ting og sager. Men så sker der lige her, lige før at dommeren han vælger at trække vejret ind for at puste fløjten, så scorer Vidal her, simpelthen reducerer til 2-2. Og udligner til 2-2. Og ja, som I kan se her, så prøver han at få et sidste angreb afsted, men det lykkes ikke særlig godt. Og kampen ender altså 2-2 og 1 point til hvert hold. Og så tænker jeg lidt her til slut, fordi jeg har altså godt nok nogle problemer med at få tid til at spille så mange kampe. Jeg tror, vi har gennemgået 7 kampe i den her episode, og den er altså stadigvæk kun på 15 minutter. Og det ved jeg, det bryder I jer ikke om, men altså det er enten det, eller så må vi simpelthen indgå noget trading her, det vælger jeg så at gøre. Og vi har jo faktisk nogen, vi kan kigge på her. Vi har en Javi Martinez, vi har en Dempsey, vi har en Mertens, Muriel, og dem her, det skal vi bare se bort fra. Så jeg tænkte på, at vi kan måske prøve at sælge ham her, Javi Martinez, se hvad han går for. Klokken, den er lige nu, den er cirka 8:30 om aftenen, så jeg håber på at kunne sælge dem inden for en time i hvert fald. Men lad os prøve. Javi Martinez fra FC Bayern München, CDM, og han er spansk statsborger. Jeps, jamen er det ikke bare at prøve, så vi kan huske det hele her? Bundesliga 2, FC Bayern München, where are you? Det skulle ikke undre mig, at jeg er gået forbi den eller noget. Det er ikke den der, nope. FC Bayern München. Hvorfor er det også sådan noget mærkeligt? Men det er fordi, det Bundesliga 2 er flot. Mr. Fawcett, du er simpelthen bare så... Hvor sad den der? FC Bayern, der var den. CDM. Den var der. Og han var spansk. Så skal vi helt ned til S, som ligger hernede af. Der. Spain. Der. Sø. Lad os se, hvad han sådan går for. 2200. Okay. Hvis vi prøver at sætte den på 2000, så. Okay, vi skal simpelthen længere ned. 1500. Hvis vi sætter på 1300, hvad så? Der er så godt nok nogen helt ned på 1100, så vi får nok ikke mere for ham. Men der er ikke andet for end at prøve. Men vi sætter den i hvert fald på 1100, giver den en team. Boom. Og så har vi en Dempsey, amerikaner, LM fra Spurs. Lad os kigge på ham. Lige husk det her, mens stadigvæk kan det i hovedet. LM og US of the A. Og det er også et godt stykke ned, så vidt jeg kan se. Det er så træt, at jeg ikke kan skrive. Hvad er det her? T og så US of the A. Den var der, United States. Så har vi en Barclays, vi har en Spurs. Boom. Og så prøver jeg at slette det her, sådan så vi sådan stille og roligt kan pejle os ind på, hvad de kunne sælge på. 2600? Det kan ikke passe. 1400? Ah, det lyder lidt mere rigtigt. Så prøver vi at se om der er nogen til 1100. Masser. Hvad med 950? Den går faktisk helt ned til 800, desværre. Jo, men det er der ikke noget at gøre ved. Dempsey, men det er jo også, altså, det er jo kort, som jeg bare sådan har valgt at gemme på en eller anden plan, som jeg har fået i pakker. Så det, ham skulle jeg gerne have lidt mere for. Det er noget, jeg købte på en livestream, og så er jeg simpelthen ikke kunne komme af med dem, men den solgte pissegodt den aften. Som I kan se, så har jeg købt den for 300, så hvis jeg får 700, så er det sgu i orden. Lad os prøve det. 55 og 600.
Læsten fik jeg så for 350. Så har vi en Muriel her, og han er striker for Udinese. Okay. Jamen, lad os prøve at se. Altså normalt så skulle man måske også kigge på formationerne. 4-4-2, det kan ikke huske, om det er en god formation eller hvad det er. Men ja, nu må vi se. I hvert fald Udinese, og han er striker. Han er striker. Så var han colombianer. Så vi skal heal op i C igen. Boom. Colombia, baby. Serie A. Where are you? Du var der. Udinese. Der. Okay, lad os prøve at se, om vi kan finde ham til 950. Der var ikke nogen der. Okay, han er altså oppe i de 1100 cirka. Super duper. Så den prøver vi. 950 og 1100. Den prøver vi også. Sådan der. Men med det, der tror jeg, at jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Og husk at blive på kanalen for lidt mere FIFA. Jeg prøver på at pejle ind på, hvordan jeg lige skal gøre det her, så det virker bedst. Og ja, ellers så er der ikke andet end at sige indtil næste gang. Hej.